Hej og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det søndag, og vi skal ikke glemme hyggen. Vi starter med at vende kalenderen. I dag er det søndag, og det er den 22. marts i dag. Så det vil sige, lige nøjagtigt om en uge, altså næste gang det bliver søndag, så bliver Sofia 8 år. Sofia fødselsdag den 29. marts. Så om lige nøjagtigt en uge bliver den her lille skønhed 8 år. Så vi glæder os så meget til næste gang, det bliver søndag. I skal lige se lige om lidt et lille klip fra i går. Thomas og jeg og Sofia var ude og gå aftentur, og vi har jo virkelig haft nogle smukke solrige dage her de sidste par dage. Og det er jo noget, der betyder rigtig meget for vores psyke og vores helbred, og især den her tid, hvor mange af os bekymrer os, nogen for angst, og jeg prøver at have et positivt mindset. Jeg ser nyheder 1-2 gange om dagen, og så bliver fjernsynet slukket. Jeg ser selvfølgelig, når der er, pressemeddelelser og sådan noget. Selvfølgelig følger jeg med alt det med coronavirus, men jeg har ikke lyst til at leve i frygt. Jeg vil leve kærlighed og harmoni og sende positive tanker og taknemmelighedsbønner hver dag. Og det er sådan, jeg holder mig oven vande. Altså, jeg ved jo, der er en risiko ved at blive smittet, og derfor passer vi på ved at blive hjemme, gå nogle ture, men jeg gider ikke gå og tænke på det 24/7 og ende med at få angst. Jeg har et eller andet hår i munden. Det har jeg bare ikke lyst til, så jeg ser nyheder i begrænsede mængder, og og så sender jeg taknemmelighed og kærlighed og fred og peace og alt det der til hele den globale jordklod og håber på, at andre også gør det samme, og alt bliver godt igen. Og men det jeg egentlig vil sige med den her video, det var slet ikke det. Det vil bare, at jeg vil sige med det her klip, mener jeg, der kommer nu, at I skal se vejret i går aftes. Vi bor så fantastisk her i Jyllinge, og vi er så taknemmelige og glade for vores hus. Vi har faktisk boet her i et år her om 14 dage. Ja, tiden flyver. Jeg kan slet ikke forstå, at vi har boet her et år. Men det har vi altså lige om lidt. Og I skal lige se det her klip i går aftes, da mig og Thomas og Sofia gik ned til vandet, som ligger lige for enden af vores vej. Det klip kommer lige her. Hej og velkommen til denne her video. Nu er vi lige på vej ned til vandet, og Thomas og Sofia går foran. Og tænk, at vi bor på sådan en skøn vej. Altså, nu ved jeg, hvorfor vi flyttede til Jyllinge. Vi skal lige ned for enden af vejen, og så bor vi lige ned til solnedgangen. Altså, jeg har ikke ord for, hvor smukt det er. Vi træder ud af vores indkørsel, og vi kan bare kigge ned på fjorden og solnedgangen. Det er, amen tak, univers, for det her. Det er så smukt. Og vi ser det gang på gang, og det er lige smukt hver aften. Tak. Jamen, Thomas, jeg er helt blown away. Jeg ved jo godt, vi ser det her ret tit. Ja. Men du må da indrømme, det er smukt. Det er altid magisk og fantastisk. Uanset hvor tit vi kommer ned forbi og ser det her. Nogle gange så stopper vi faktisk, når vi er på vej hjem. Vi er ved at handle, så nogle gange kører vi lige til siden og tager et billede, fordi vi synes, det er smukt. Ja, det var altså bare en rigtig smuk tur ned til vandet i går. Og det gør vi selvfølgelig igen i dag. Og lige nu skinner solen, så smukt ind, og det betyder bare enormt meget, at man vågner op til solskin, og ikke regn og regn og regn. Og især i den her svære tid, tror jeg, at solen, når den skinner, betyder enormt meget for os mennesker, og især nu, vi ikke kan rejse sydpå og sådan noget, så er det bare med at krydse fingre for, at vi får en god lang sommer og et langt solrigt forår herhjemme. Så, vi holder jo kostplanen i gang med, og i går lavede Thomas faktisk, efter vi havde gået tur, den lækreste lasagne via vores kostplan. Og den var altså bare så lækker. Det kan I se på det her klip lige her. Thomas har simpelthen lavet lasagne til aften, og det smager så godt, og det ser så lækkert ud. Så hjemmelav lasagne. Det er altså mums, ikke Sofia? Mm. Ja, som I nok kunne se, så var det altså bare mums, og jeg er bare så glad for, at jeg har fået en træner og en kostvejleder, som kan hjælpe mig med at smide de overflødige kilo, og at Thomas er den, der gider lave maden. Han elsker faktisk at stå og eksperimentere og følge kostplanen, men som man siger, det er faktisk ret nemt. Det er ikke svært, det er bare at følge en opskrift. Men jeg er rigtig glad for, at han gider, og jeg er så heldig at spise maden, fordi det smager virkelig, virkelig godt, det mad vi får, og vi sulter bestemt ikke.
Så, men det var lige lidt for mig her i dag, og håber også, I andre prøver at tænke positive tanker, også selvom gang imellem det er svært, og man synes, man keder sig, og der ikke er det samme at lave, og ja, der er mange bekymringer også med økonomi og sådan noget for mange mennesker. Men prøv alligevel at se, om I kan holde nogle gode tanker, så skal det nok gå det hele. Vi skal i hvert fald ud og gå en tur, det dejlige vejr lige om lidt, og jeg håber, vi kan overtage vores to døtre til at komme med. Og inden vi går, skal jeg som sagt lige putte de her billeder i rammer, og så går vi bagefter. Jeg skal som sagt have lagt de her smukke, smukke, smukke billeder i rammer. Dem her fik de taget ud i de to malafia, og de skal altså skiftes derover til. Og man skal ikke gå ned på vand, så jeg har jo tid med vandflaske her ved siden af mig. Sådan der. Jeg elsker faktisk koldt vand. Og prøv at se den her vandflaske med det her lille hus. Jeg synes simpelthen, den er for cute. Men I kan lige se med, mens jeg lige tager en tår vand. Jeg håber også, at I sidder med jeres kaffe eller te. Jeg elsker iskoldt vand, og det er så vigtigt med koldt vand. Masser af vand, der renser kroppen, så det er bare med at drikke vand. Men håber også, at I sidder og hygger jer her til min YouTube-video med jeres kaffe, te eller vand, eller hvad I sidder med, Pepsi Max måske. Men i hvert fald synes jeg lige, at jeg vil vise jer det her klip, hvor Thomas kommer ind med de her fine billeder af Malla og Fia, som han har printet ud. Hej. Nå, fik du printet billeder ud af pigerne? Ja. Ej, hvor er det gode. Hvor er det gode. Jeg glæder mig så meget til at få de her skønne, skønne billeder i ramme af vores smukke børn. Er de gode? Har Malla og Fia set dem? Jeg har lige vist Malla dem. Ja, synes hun ikke selv de er gode? Jo, det synes hun. Så det glæder jeg mig rigtig meget til at skulle have de her billeder i ramme. Tak, skat. Ja, og så skifter jeg det her billede ud. Det skal jo helst være i en Revier Maison-ramme. Og her har jeg et billede af Malle og mig, da Malle var meget lille. Jeg tror, hun var et års tid, og vi var i Rom, og jeg kunne huske, at Malle var syg dernede. Det var lidt hårdt. Men jeg tror, det her var i april måned, og det var 20 grader over 20 grader. Vi kunne gå nærmest i t-shirt. Det var dejligt. Det er forår, det glemmer jeg aldrig. Og her er vi som sagt også i Rom, da Malle var omkring et år gammel. Det er nok i 2011, det her. Thomas sidder der, hvor paven bor. Prøv at se, hvor godt Thomas ser ud. Han ligner nærmest Tom Cruise. Sidder der i sin skjorte i solskinsvejret med lille mallepigen. Ej, hvor årene går, skal jeg. Ja, det gør de. Det er så også 9 år siden. Ja, det er det. Så man kan du huske det forår. Det var i april måned, og der var næsten 23 grader eller sådan noget. Vi fandt et sted, der var lag, og vi kunne sidde i t-shirt. Men jeg tror også, i Rom og Italien er de jo hurtigere mere for sommer, end vi er jo. Ja, det var vildt. Så vildt. Det kan du huske. Nå, men jeg vil som sagt klippe dem her, og tak skat. Jeg ved ikke, hvad der er bedst. Jeg skal da lige fortælle færdigt, Thomas. Med vores gamle. Nu skal vi jo skifte de her gamle billeder ud til de nye smukke billeder der. Prøv lige at se Sofia her. Ja. Der har hun kun været 9 måneder eller sådan noget, 10-11 måneder. Yeah. Og prøv at se den sø, vi var på vej til Italien, kan jeg huske. Mm-hmm. Og Sofia skreg hele vejen, så lad være til små børn med i bil til Italien. Vi har ikke nogen god erfaring med det i hvert fald. Nej. Vi var på vej til Italien, var det i Østrig, Thomas, vi så den her smukke, smukke, smukke sø. Ja, på grænsen mellem Østrig og Italien. Ja, og vi måtte simpelthen stoppe op ved den turkisgrønne sø, og så tog jeg et billede af lille Sofia, der sad der. Nå. Ja, det man ikke kan se på billedet er jo, der var høje bjerge her og sne på toppen af bjergene. Ej, det var så smukt. Men det skifter vi altså også ud. Vi skal bruge rammerne. Mm-hmm. Så er der også det her super, super. Jeg skal bare lige have det der sorte væk. Super søde billede af Malle og Fia. Det tror jeg faktisk er taget i børnehaven. Ja. Og Malle er været en 5 år, Sofia 3. Sofia ser en lille smule skeptisk ud. Nå, men de er da også cute, da de var små. Men nu synes jeg, vi skal skifte dem ud til noget, som de ser ud i dag. Ja,
Jeg har virkelig en mand, en handyman, der kan det ene og det andet og tredje, så det er jo dejligt, især at få printet de her smukke billeder ud. Og nu har jeg fået puttet dem i ram, så nu vil jeg vise jer det, inden jeg slutter videoen af. Så kom billedet op her af Sofia. Jamen altså, hvor er hun dog smuk. Så jeg synes også, det ser rigtig godt ud der i rammen lige der. Jeg synes, det ser rigtig, rigtig smukt ud. Så det var i hvert fald det ene billede, der kom op. Herover har jeg sat de andre rammer. Her er det Malle, der hopper af glæde. Det er da sødt. Det er vores Malle-pige. Rigtig, rigtig glad er hun. Og herover der er der et billede af Malle og Fia hver. De er så smukke. Jeg er virkelig, virkelig glad for billederne i hvert fald. Så det var lige lidt fra mig i dag, og så vil jeg bare ønske jer en rigtig dejlig dag, og tusind tak, fordi I så med på den her video. Vi ses igen i morgen. Tak, fordi I så med.